Hele interessen for ølbrygning starter med, at jeg får et brygkit af mine forældre en gang for mange år siden. Og efterfølgende fik lov at lave et afgangsprojekt på HTX omkring øl, og så var jeg egentlig solgt. Jeg er meget nysgerrig i natur, og hvis jeg hele tiden kan få lov til at undersøge noget nyt, så er jeg sådan set glad og godt tilpas. Mit navn er Nikolaj Hansen. Jeg er civilingeniør i bioteknologi og uddannet brygmester. Det fede ved ølbrygning er, at lige snart man tror, man har fundet ud af alt, så er der altid noget nyt, man kan finde ud af eller undersøge endnu mere. Man kan hele tiden få pirret sin nysgerrighed, for der er altid noget nyt, og man kan altid få noget adspredelse inden for det. Og det er en af de ting, jeg synes, der er super fedt. Jeg starter på en bachelor på DTU i bioteknologi, og finder så ud af i løbet af min bachelor, at det er muligt for mig at læse til brygmester på den skandinaviske bryggerhøjskole, og jeg kan simpelthen kombinere det og tage det som en del af mit studie på DTU. Jeg tror nemt, jeg kommer sådan til at kede mig, men det har jeg ikke følt, jeg har gjort på noget tidspunkt i løbet af mit studie på DTU, eller som en del af brygmesterdansen. Der har hele tiden kommet ny input ind i knolden på mig. DTU Bryghus er et studenterdrevet projekt, og studerende har mulighed for at komme ind og lave projekter. Jeg ser det lidt som en stor legeplads et eller andet sted, hvor man kan få lov at udfolde sig og prøve nogle ting af, du ikke kan lege med andre steder. Så det, der ligesom er spændende for mig, det er alle processerne, og så måske hjælpe nogle andre til at komme frem til den helt perfekte øl for dem. Jeg er måske ret god til at tage mit studie med hjem, fordi jeg er ikke så god til at ligge og læse en eller anden roman eller noget i den stil. Hvis jeg skal læse et eller andet, så skal jeg gerne have noget information, og så kan jeg godt lige bare gå og nørde med forskellige ting, om det er ølbrygning eller at lave mad. Forskning inden for øl har jo bidraget til rigtig, rigtig mange ting. Inden for gær, altså det er jo ligesom der alt brug af gær nærmest stammer fra. Det er der, man har rendyrket den første gær og sådan nogle ting. Find det, du selv brænder for, og gå i krig med det. For ellers så kører man helt død i det, og så synes man ikke, at det er sjovt og spændende særlig lang tid. Jeg har ikke nogen store forkromede planer for fremtiden. Så længe at jeg er glad for det, jeg laver, og jeg kan få lov til at bruge min nysgerrighed, eller i hvert fald lære noget nyt, så har jeg egentlig ikke rigtig andre ønsker end det, tror jeg.